planlægningen er gået i gang, og forberedelserne består nu i at gennemlæse gamle rejsenotater, kigge på de gamle rejsebøger, og så det bliver opdateret på nogle af de kulturelle begivenheder, som der er rundt omkring i Thailand i den periode, som Thomas og jeg vi besøger her landet. Sidste rejsemøde ud af tre. Ja, og så er der planlagt ting overordnet, og detaljerne, det tager vi, når vi ankommer. Ja, i hvert fald, jeg har haft en lille snak om forskellige prioriteringer og ikke-prioriteringer af kostymer. Farvespillet er jo i forskellige tanker her, så det er i hvert fald et udspil. Nu er bare at pakke de kurver, der er kommet afsted. Ja. Jeg er simpelthen i gang med at pakke mit tøj. Min idé er, at jeg laver sådan nogle små kompakte vakuumpakker her, hvor der er et par sokker, et par rene trusser og en eller anden form for t-shirt eller tanktop. Så har jeg sten her per dag. Vi er færdige med alle forberedelserne. Vi har planlagt en tur, som der hedder, vi lander i Bangkok. Tager relativt hurtigt toget til Chiang Mai, altså en nattog. Så er vi i Chiang Mai i 2-3 dage ish, hvor vi skal have syet nogle kostymer også, og have gået på noget kokkeskole. Og jeg skal måske, hvis der er tid til det, på et massagekursus. Så flyver vi til Krabi, hvor vi skal have tid til at sy noget mere tøj. Vi skal finde vores gamle skrædder, have lavet et møde med ham og have genoptaget vores samarbejde. Og ikke mindst, have tid til at komme på strandene og slappe lidt af og svømme og se nogle fisk. Når vi har været der i hvad jeg håber kan blive en 4-dages tid, så flyver vi videre til Bangkok. Og så tilbringer vi, hvad end vi har tilbage af tid, i Bangkok. Og der glemte jeg at sige, at vi startede Bangkok med at få taget mål med en skrædder, få sat gang i nogle kostymer, sådan så når vi kommer tilbage, så er de færdige, og så kan vi ligesom tage dem med retur. Det var planen. Jeg vil også gerne fortælle lidt om min oppakning her. Som den sidste opgradering, der har jeg fået den her taske her, som er sådan en pack safe taske. Den er rimelig sikker. Og så indvidere har jeg tilføjet den her overfaldsfløjte, som er sindssygt høj og kunne være rigtig, rigtig gavnlig at have, hvis man bliver overfaldet. Det mest vigtige ting, jeg kan få brug for, glimmer, vatpen, solhat, sved, håndklæde, en regnjakke, et regneovertræk til tasken, et par badebukser, og her der har jeg sådan noget nødhjælpsudstyr, sådan noget plaster, gazebind, og jeg har også sådan en backup-telefon, cirkus- og gøjleudstyr, hvis man lige har brug for at løste stemningen med at lige lave et lille trick. Den her, det er et håndklæde. Jeg har en masse sådan ekstra kontanter pakket med, hvis der skulle ske noget med min kort. Og de er pakket i plastik, så hvis det hele bliver vådt, så er jeg stadigvæk godt kørende der. Så vi åbner her. Så de fylder op med de her pakker her, hvor der er underbukser, t-shirt eller tanktop og et par sokker. Medicin, vitaminpiller og mit medicinpas. Så har jeg den store her, hvor jeg så nede i den også har delt det ind i sådan nogle mindre poser her. Og her har min sømandskostyme. Vi skal ud og sejle lidt, så det var meget sjovt at lave en video, hvor man har sømandstøj på. Og så har jeg en taske her, hvor jeg har forskellige former for badebukser og shorts. Rejsebukser her, de er altså lidt kedelige, men de er gode. Det er sådan nogle sorte nogle, som er sådan nogle letvækst, tør hurtigt nogle, som også kan lynes af til shorts. De er altså enormt praktiske, når man er på tur. Det er sådan en selfie-stang, der kan blive 3 meter lang. Og den skal jeg bruge sammen med den her, som er en Tattoo 360. Og det er den, der kan lave sådan nogle, der kan ligne sådan nogle droneskud sammen med den der 3 meter stang. Så har jeg en ekstra dry bag med. Og så er planen også, at her kommer min iPad til også at ligge nede. Ekstra, altså jeg har taget ret mange med de her bøllehatte her, for de er gode mod solen. Altså køn er den ikke. Men den giver total skygge fra solen. En pose her, som jeg kan bruge til vasketøj. Og det smarte ved den pose, det er også, at når jeg er i flyveren, så kan de gøre sådan her. Og så fylde noget tøj ind i den. Så har jeg en hovedpude. Par dykkebriller. Et par kompressionssokker. Herovre der har jeg en vindjakke, sådan en letvækst. Super, super kompakt, som du kan have med i en mavetaske. Så når man går ud i solen, når man lige kommer til sådan noget shopping mall, hvor der er sådan lidt koldt på grund af aircon, så har man lige den her med. Og der er en solhat mere. Og herinde der er også et par matchende solbriller. Og sådan en kabelpose her.
opladerkabler til alle mine enheder, vifte, en paraply, en backup powerbank, en højtaler, til at tage den grimme lugt, toilettaske, kun i det absolut mest nødvendige. Og den er jo pakket, så jeg bare lige skal tage den op her, når vi skal tjekke ind og lægge den, og så lægge den tilbage igen her. Så det burde være ret nemt. Selvfølgelig mit pas, mit kørekort, mit sygesikringsbevis og mit backup Mastercard, min Osmo Pocket, min mikrofon sæt DJI, sådan en mini dry pack her mere. Og her der har jeg også min basis powerbank, og så har jeg sådan en her, min router, som gør, at jeg kan købe lokalt datakort og lave min egen lille wifi-netværk, sådan så jeg ikke misbruger min telefon, for det er ret dyrt at bruge den i Thailand. Flere kabler hernede, og jeg har mit rejsekort og mit hoved-mastercard. Min telefon kommer til at sidde hernede i. Det er jo oppakningen. Nu skal vi bare afsted.